Hvad så sammen, velkommen til. I dag sidder vi endnu en gang inde på mig-og-peter.dk og endnu en gang sammen med Jakob. Vi har nogle ting på programmet i dag, Jakob. Det har vi. Vi har lavet en lidt speciel video, det her. Jeg ved ikke, om du kan forklare lidt om det. Vi har fundet nogle af de bedre byggere herinde på Mario. Ludo og Willy. Og vi skal i gang i sådan en byggekonkurrence. Mig og Markutias imod byggelederen og bygger. Og ja, så har vi nogle penge på linjen, har vi ikke det? Er det ikke sådan, det er? Altså, vi tænker jo lidt, at vi vil lave lidt sjov på videoen. Der, hvis at Ludo og Willy vinder, så giver mig og Jakob dem kan OP og konge på Freakyville. Og hvis de vinder, jeg kan OP og konge på Freakyville, og Jakob får 200. Yep. Og chancen for, at vi vinder, den er ikke så stor. Men det er et sats, vi tør at tage, tænker jeg. Ja, vi skal ikke undervurdere os her. Det skal vi altså ikke, Mathias. Kan noget. Hvis vi bare kommer i gang. Lige nu, når I ser det her, så er der altså en rabatkode på 10% på alt på Hebike. Selvom der er rabat på alt andet. Hvad hedder den, Jakob? S-Jakob 10. Og så får I 10% rabat, ja, til hele bikecraften. Ja, og selvom det der er rabat. Gælder også på nedsatte varer, ja. Og det er kun de her over december, for nu i hvert fald. Så skynd dig at bruge den. Så tænker jeg egentlig bare, at vi kommer i gang til videoen, så vi ikke står her og taler for længe. Vi havde planlagt at lave et tema, der hedder vand. Så man kunne lave en strand, en svømmepool, en udendørspool, en ø, en båd, et eller andet. Bare der er vand med som tema. Præcis. Så vi får 15 minutter hver, og så tænker jeg bare, vi skal starte. Ja, hvad for en side tager vi? Tager vi her, eller hvad? Det gør vi. Ja, det gør vi. Okay, Markutis, hvad er planen? Hvad er det, vi skal bygge? Altså, okay, fint. Hvad tænker du? Vand? Skal vi lave en ø, eller? Ø? Den er god for os, men den ikke er så svær, tror jeg. Præcis. Så jeg ved ikke, hvor stor skal sådan en ø være? Så lad os starte i bunden. Vi skal have noget sand, ikke? Hvad gør vi, Willy? Vi må bruge brush. Willy. Fuck, det er godt der. Altså, skal vi bruge lidt til lige at sådan fjerne? Altså, de der bygninger, de er sikkert rent, lad os lige. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente dem. Altså, de kommer til at, jeg ved ikke, de skal ikke tvære os, men det gør de sikkert, altså. Altså, nu er jeg ikke så god til bygninger, men jeg kan sætte noget sand. Sådan der. Okay, så langt så godt. Så skal vi lave en eller anden ø. Kan også lige fylde det her med vand. Jeg ved ikke, om man burde starte ud med det. Sådan der måske. Hallo. Du er. Okay. Okay, nu. Nej. Perfekt. Oj. Hvad sker der her, mand? Ja. Prøv at sige sådan her. Okay, nu er der i hvert fald sand. Perfekt. Okay. Hvad med noget vand opover? Eller lidt højt vand, så man kan lige så godt bygge en ø under. Så vi skal lave vand rundt om nu, eller hvad? Jamen, altså, nu havde jeg en lille tanke om, at man kunne sådan sætte vand herop til den her højde her, hele vejen. Okay. Det er du okay. Det. De er så i gang med her. Nej. Hold da op. Okay. Hvad er det, de har gang i? Det ved jeg ikke, men det ser ret fedt ud. De har lavet sådan noget arena til det. Jeg er insane til at designe palmer, Willy. Lad mig gøre det. Og så altså, okay. Jeg tænker, bygger vi ikke bare det meste i hånden? Jo. Eller det tænker jeg. Okay, vi kan. Hvor stor skal øen være? Fordi vi kan bare lave den sådan lidt firkantet i start. Hvad er det? Sand? Og så. Det var måske ikke den blok, jeg skulle bruge. Hvad nu? Birchwood, hvad er det nu? Sådan der. Okay, perfekt. Okay, det bliver sygt. Jeg tænker, vi skal have en lille pande, måske. Hvad kan du være med? Ja. Det kunne godt være. Det er jo ikke så meget, vi ikke har at lave her. Jeg tror, vi kan godt forsøge i hvert fald. Altså, vi har den, Mathias. Vi skal ikke tøve. Vi skal ikke være tvivl. Prøv at komme med her, Mathias. Kom. Vi er lige nødt til. Altså, nu er det jo også. Altså, vi styrer jo det her. Så vi må godt lige smugkigge lidt. Hold da op, den er jo kæmpe! Der er lidt forskel fra til vores side. What? Okay. Vi er lidt, lidt presset her. Hvad gør vi altså? Jeg ved ikke med tiden, men kan det passe, der er gået 3 minutter og 10 sekunder nu? Eller er der ikke noget, der ikke har taget tid det? Kan sikkert passe. Jeg tager i hvert fald ikke tid lige nu. Okay, så må vi bare tage det lidt på gefylen. Måske er det lidt større, så vi har lidt mere plads at bygge på. Der kan ikke være så meget på den her. Nej, så bygger vi bare. Vi laver en båd ved siden af. Det er det, vi gør. Det gør vi. Så bygger vi bare en båd. Det er jo så smart, altså. Jeg har det virkelig. Skal vi lave palmetræ? Ja, gør det. Okay. Så laver jeg sådan en lille båd her. Det bliver pis godt. Se her. Prøv lige at se. Altså, det her, det er bare båden. Nej, altså, det er lille jolle. Hvor langt har du gået, Thomas? Det må du virkelig ikke spørge mig om. Hvor langt har du gået, Thomas? Bygger du palme nu? Ja, jeg bygger palme nu. Ej, jeg skal ikke lige fylde vand i. Jo, det må jeg faktisk ikke rigtig glemme. Pis godt. Okay, og så skal det køre sådan ud på sådan en sindssygt mærkelig måde.
Ja, det gør det. Palmetræer, så kører de jo sådan... lidt op, og så ned igen. Ja, præcis. Okay, okay. Vi vil prøve at svare med her. Yndigt, det... Det snakker vi ikke om. Det er jo det vigtigste. Jamen, det er jo det. Altså, vi skal jo også huske på, at vi er imod nogle professionelle. Det må man sige. Og så giver vi dem en god gave til jul, ikke? Det er jo... Ja, det er jo jul, så... Det bliver faktisk bedre, jeg troede, man kan måske... Vi taber jo ikke noget på det, kan man jo sige. Vi gør nogen glade, jo. Det gør vi. Så uanset hvad, er det faktisk super vildt. Er det det, vi prøver at sige? Ja, præcis. Okay, jeg vil gerne lige informere om, at jeg er elendig til at lave de her blade. Og jeg ved ikke rigtig heller, hvad jeg laver, så du har elendig at være flov, jeg har. Okay, super. Men skal vi lige lave lidt smukke igen? Er det til at være tid? Okay, er det smukke igen? Okay. Ja, de bor altså, de har lavet på et lille hus. What? Okay. Det er jo for sindssygt. Okay. De har en eller anden lille butik kørende, eller hvad sker der? Vi laver telt. Det er planen. Okay. Hvad for en farve uld skal vi have? Rød eller hvad? Rød. Så kan vi lave noget i den her du her. Okay. Ja, jeg sagde ikke, at det blev godt. Jeg sagde bare, vi lavede tæt. Nej. Det er perfekt. Og så tager vi lige sådan et fence. Lige til at holde teltet. Nej, og nu er jeg derude, der sidder og kan finde at bygge, så er jeg sikkert en af os. Jamen, altså, vi prøver. Sådan der, to senge. Så hvad havde du? Perfekt. Yes. Okay. Så tager vi noget kaffe i den her. Ej, det er jo godt. Altså, det er jo vanvittigt, det her. Så smider vi en kiste der. Altså. I kan skrive til os privat, hvis I søger professionelt bygger, det der helt sikkert. Det kan de. Der er det, at jeg får en lille idé. Hvem er der en ø mere? Ja. En ø mere? Vi giver den her ø, så den er lidt større. Altså, du er bare smart. Ja, det, vi det må vi jo bare gøre. Vi bliver nødt til at bruge imellem. Det gør vi. Okay. Bliver du med, skal jeg gøre det? Jamen, jeg er allerede i gang. Perfekt. Så hvis vi gør. Okay, skal den være sådan... Hvor skal den være henne? Måske herover. Ja, der er også plads. Så laver vi en lille... Okay, jeg tror, du skal stå lidt op, når du gør det. Jamen, det er fordi, den tager vandet med. Jeg tror, det er derfor. Vi spiller lidt højere op, og så pækster. Sådan der. Okay, så nu tog den lige lidt med. Men ja, det klarer vi. Den er reddet nu. Ja, den er reddet. Sådan der, perfekt. Okay, så skal vi skal lige fjerne det her telt, så det skal da ikke også være her. Skal vi lave en lille bro? Ja, den tager du, den tager du. Jamen, den er jeg lige undrer mig, hvordan man laver bro. Ej, de laver også fint planter. Vi kan lave sådan en ødelagt bro, smadret bro. Det er sådan en hængebro, tænker jeg på. Men det er jo lidt svært at hænge, når der ikke rigtig er noget. Det er rigtigt. Okay, vi kan... Kan sådan, vi kan lave sådan en total... Altså nu hvor... Jeg snu det. Hvad så? Okay, hvad er du i gang med? Du skal slet ikke tage dig af mig. Jamen Det kan godt være, det er virkelig blevet dårligt. På dig. Det kan være, det virkelig blevet dårligt. Okay. Men igen, det er for siden. Det er det. Du må prøve. Og så kommer vi. Jeg fjerner lige... Prøv lige at lave et nyt af de her træer her. Hvordan vil du putte det ind? Nej, de er nogle hacker der. Hvad laver de? De har lige taget huset fra mappet af. Ja, hvad laver de? Okay, jeg har dig. Du kan bare lige fortsætte den, så lader jeg bruge. Yes, yep, det er helt fair. Okay, men jeg glæder mig. Jamen, til at se resultatet. Ja. Det er altså lidt under det her. Bare lidt håndkraft her så. Præcis. Oj, det er lidt længere. Men jeg har, hvis du kigger over på dem, så laver de søplanter og sådan noget. Det ser altså meget godt ud. Søplanter? Hvordan i alverden gør de det? Når det er... Okay. Men altså, deres ø er jo bare helt flad jo. Altså, vi har jo noget på vores ø. Det har de ikke. Ja, det har vi. Altså, det må jo give point. Ja, præcis. Okay. Hvis vi bare fortsætter den gode stil, så kan vi måske vinde på charmen. Ja. Altså, nu taler vi om, at vi, altså, hvis vi taber, så kan vi ting, men altså, de skal jo også give os ting. Så vi har altså en del at vinde. Ja, det er faktisk, de skal jo give os ting, altså, det er jo os, der vinder det her. Det ser sådan ud. Vi er ned herovre, det gør vi. 100% vi gør. Jeg kan lige have stillet. Paste. Pisk godt det her, altså. Okay, hvordan går det med... Hvordan går den på broen? Ja, du er klar over, den skal være sådan semi-skrå, ikke? Der er
Der er det, der hedder Rotate. Nå, jamen pis godt. Okay, godt du har, godt du har styr på det. Så skal, den der bro der ikke være her. Okay, hvad kan man ellers lave af gode idéer? Vi smider en masse lille patron der. Pis godt. Så fyrer vi bare dem rundt her. Kan du finde ud af det? Jamen, jeg er i gang. Okay, super. Jeg ved ikke, hvad jeg mere skal lave. Skal jeg også lave en bod? Skal jeg bare lige kopiere dem, eller hvad? Skal vi lave en lille bod? Ja, en lille bod. Det kunne også give lidt charme. Det tror jeg, det gør. Okay. Det er jo en lille bod her. Så må det være klogt for at gøre. Okay, så bruger vi sådan nogle, smarte blokke. 135. Okay. Det bliver simpelthen tilbage til start. Nu lige rotate den her 90. Eller hvad som 45? 91, prøv lige 90. Hvad så her? Jamen jeg står lige... Hvordan sker den? Jamen det går ikke så godt. Gør det? Jo, der var den. Okay, lad os se. Det blev ikke kønt, det gjorde det ikke. Hold op. Ja, det ej, den kan noget. Den kan... Der er et eller andet over den. Jeg tror, det ikke helt passer i stilen med, at der er sådan en bro, der er sådan her. Nej, og der er sne på toppen, og... det er sådan, det er klar på, det er vildt. Okay, jeg prøver... Så vi tager de her. Så hvad er det? Acacia. Det er det der. Så vi... Class has replaced near 10. Og angående tiden, så tror jeg bare, at vi er ved at have brugt... Er vi ved at bruge det hele, eller hvad? Jeg kan ikke helt huske, men jeg tror det. Oh nej. Altså, hvis vi skal noget til, så skal vi nok gøre til at være nu. Jamen, jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Ja. Prøv at se. Det ser jo mega godt ud nu. Okay, for det godt. Okay, og så skal vi skal lige rette broen, der er sådan huller i den. Mega godt, ja. Oh, jeez. Er det meningen, der er huller i broen? Skal vi køre med det, eller hvad? Jamen, altså, eller hvad gør vi her? Ej, det er så bedre, når du lige hvis vi lige tror du ikke det? Jo, lad os gøre det så. Ja, det var det gav helt lige det der case der. Ja. Det kunne noget. Du skulle da bare være bygger, det skulle du. Nu to bøger, en lille bod, og okay, det har vi mere. Okay, der... Flere idéer skal vi lige lave. Okay, der... jeg tror, der er styr på den her. Er tiden gået? Jeg tror, der faktisk er. Også okay. Lidt over, at det er. Et eller andet skal bare laves. Hvad gør du? Hvad tror du, tiden siger? Jeg tror, der er et minut tilbage. Nå, ja, okay. Ja. Hej, okay, jamen så stopper vi her. Jeg har lige markeret vinderne, selvfølgelig, eller... Så har vi simpelthen fundet vores tre kandidater. Vi har Kevin, Admin, Gustav Mott og Anders, som er en hjælper. Så yes. Gutter, det der sker, det er, at der har været bølgekonkurrence her. Hvis I lige, hvad I bedst kan lide. Teamet var vand, så... Der er en ø til højre og en til venstre. Jeg skal sige, hvad jeg skal lide. Kæben, starter du på den? Ja, I må gerne få noget at kigge. Hvad er det? Altså, den her herovre, men der er sådan nogle varme detaljer. Der er noget telt, der er en bro og... Ja. Hov, hvad i alverden? Der. Og sådan der. Perfekt. Yes. Vi nævner ikke navne, men jeg spørger en fejl på den. Nej, vi nævner ikke navne her. Men så skal vi gå til det næste. Hvad skal det? Ja. Altså, det er jo lidt under detail, hvad jeg mener. Der er selvfølgelig nogle gode fokuspunkter, men det er jo også det, indtalt. Ja, det kunne godt have været bedre, det her, ikke? Det må jeg sige. Så hvis vi siger, at det her er Ø2, og den første var Ø1, så skal vi lige have en stemme fra hver. Og måske lige lidt begrundelse, bare hurtigt. Champ. Jeg stemmer på Ø1, så. Okay. Okay. Den lille er den simpelst, den er fed, den har nogle fede detaljer. Kan jeg godt lide. Den ja. Er glad. Ja. Ja. Og hvis man skal være helt ærlig, gutter, I skal være helt ærlig med jeres egen holdning. Hvad tænker du, Gustav? Jeg tænker Ø2. Ø2, okay. Okay, det er okay. Nogle rigtig fede detaljer. Og jeg kan også godt lide, at det er en ø, og man kan godt se, hvad det er, så... Ja. Anders, ja. Så har du simpelthen... Det er afgørende. Afgørende. Ja. Simpelthen. Okay. Jamen, jeg synes også, det er toren. Nej! Nå, men så er det vist afgjort. Altså, det må være den der åkande derovre.
Det må simpelthen være den. Altså, den var bare en tand større end vores. Det var den virkelig. Nå, Jakob, så fik vi fundet vinderen. Det var desværre ikke også. Det svælder også godt ud i starten. Det gjorde det. Det gjorde det altså. Jeg havde faktisk lidt hovedet på det, da taben havde vores ryg der. Og ikke havde det også. Det er jo det. Altså, der var jo også en... det var jo klart derovre, altså... Det var jo også, altså... Det skulle have været vores, det der. Men ja, så må vi jo komme frem med pungen og give lidt ud. Det er ikke så godt. Nu vil jeg gerne sidde, ikke? Så Vivi og Luther, nu går vi ind og køber til jer på Freakable. I får lige en lille video af, når I har fået det. Men jeg har vi andet at sige end det? Det ved jeg ikke. Er der det? Tænker jeg ikke. Ikke udover at... hvis I ikke har subscribet, så gå ned og gør det, og like, join Discord, alt det der sjove noget, alt er der linket nede i beskrivelsen, og hvad er det for en kode, de skal huske at bruge, Mathias? Yes, Jacob, du 10% gælder også på det. Ja, det er rigtigt. Præcis. Så, og ja, er der noget at sige? Ses det. Jeg kan få den lige her, med din dejlige blå ind. Og så her. Jamen, perfekt. Sådan der, så er vi der. Sådan der. Ja. Men i hvert fald, vi vil sige tusind tak, fordi I gad og så med smid meget gerne. Kæmpe like, hvis I vil se mere. Og ja, så er der ikke andet at sige, end vi ses næste gang. Hej hej alle sammen. Hej.